Vi nærmer os så småt afslutningen på et usædvanligt hårdt år og en usædvanlig dejlig aften. Og hvis du vil opleve denne aftens sidste højdepunkt, ja, så skal du ikke blive hængende her på DR. Så skal du nemlig se TV2. Ja, det skal du nemlig. Men inden I får lov til at spille for os her til aften, Steffen Brandt, og altså med et nummer, som tror jeg godt, man kan sige, virkelig rammer det her år, så vil jeg godt lige have lov til at spørge om noget, fordi I har jo fejret 40-års jubilæum. I er fyldt 40. Og det skulle I sådan set have fejret ved at tage ud og lave en hel masse kæmpe koncerter. Det blev jo så altså til små intim koncerter. Hvad har I lært af 2020? Altså det, man kan sige, det er, at da vi fik meddelelsen om, at den der store jubilæumstur, 40-års jubilæumstur, som vi har glædet os til i 40 år, at den, da den var aflyst, så hørte vi samtidig en udtalelse af den italienske filmkomponist Ennio Morricone, i det han sagde, mod pandemien hjælper hverken kunsten eller musikken. Nu må naturvidenskaben tage over og vise, hvad den duer til. Og kort tid efter døde han. Mm. Og så tænkte vi, nu hænger det igen på os. Nu er det igen os, der skal redde verden. Igen. Og vi besluttede os for at lave en akustisk tur under temaet, mens vi venter på den russiske vaccine. Og vi kom ud. Og vi var jo nødt til at skære ned på alt det, der giver det grej, vi har med. Alle effekterne, alle skærmene. Og så opdagede vi, hvad vi måske nok havde en fornemmelse af, at publikum i virkeligheden, det de efterspurgte, det var sangene, historierne, nærværet og fællesskabet. Hvad vil du sige? Hvad vi lærte af det her på mange måder, frygtelig år? Hvad kan vi tage med os? Hvad er den vigtigste lærdom? Jeg tror, vi kan lære det af det, at hvis man siger, at situationen er lidt ligesom at køre med en russisk taxichauffør. Man ved ikke, hvor man ender henne, men det går stærkt. Jeg tænker, at den her pandemi måske har lært os muligheden, givet os muligheden for at bremse op og mærke efter, hvor er det, vi er på vej hen, hvad er det, vi vil, og hvad er det, der betyder noget. Hvorfor skal vi sidde i et britisk lavpris flyselskab på vej om på den anden side af jorden, når vi kan nøjes med at tage til Molsbjerg og have det hyggeligt? Eller for den sags skyld flippe ud i en strandbarik ud hjem. Jeg tænker nærværet og fællesskabet og enkelheden og de nære relationer. Det tror jeg, jeg i hvert fald har lært. Det er modtaget. Det er i den grad også noteret. Tusind tak, Steffen Brandt. Du skal jo have lov til sammen med hele orkestret at gøre dig klar. Og der vil jeg bare sige, lyt nu rigtig godt efter, fordi der er jo altså masser af grund til at hylde både livet og kærligheden, selvom ja, det nogle gange godt kan virke som om, at hele verden den er fra forstanden. Denne himmel, disse øjne, denne svindende længsel efter noget. Dette glimt af gensynsglæde, med et øjeblik, som lige er gået. Kunne jeg tro på noget, vi har startet helt fra bunden en gang til? Jeg ville starte med at elske hvert sekunder, hver en kvinde. Måske hænge lidt omkring og se, hvad livet ville bringe. Under mærketiden, vi har lært at leve lige nu og her. Uret tigger, hjertet bare anker. Som intet håb kan bære. Kunne jeg tro
starte helt fra bunden en gang til. Jeg ville tage dig som en chance for at glemme alle mine løgne. Jeg ville følge himlens flugt i dine længsels fulde øjne, uden at mærke tiden vi har lært at leve lige nu og her. Uanset om hjertet banker hele verden for forstanden, gør du noget nyt for livet, brug dig om tiden, elsk hinanden, gør du noget. Uanset om hjertet banker hele verden for forstanden, gør du noget nyt for livet, brug dig om tiden, elsk hinanden. Det var bare den humørpille, man havde brug for. Tusind tak til TV2, og tak til alle jer hjemme i stuerne, som har valgt at være sammen med os her på anden juledag.